having this bad money. I have some problems with my arm. Having some those Spørgsmålsproblems. Hvad? Nogle spørgsmålsproblems. Sådan nogle problemer. Fuck det gør. Det er mandlægger. Det er træning. Så har jeg lavet træning, ikke? Så over til den. Jeg sådan den. Og så tager jeg så. Det går sådan på mig. Så siger jeg lige godt på dig, skal jeg. Ja, det er bare fedt, og så videre. Så var det så. Dag. Hvad? Jeg filmer for ham der. Hvor starter køen hen?